optager lige på Ja, det kunne jeg godt høre. Jeg skal lige have ind mellem den her bil og den der bil. Hvis jeg ikke gør det, så det. Fint, prøv at stoppe her. Ja. De går med åben dør derinde. De sikrer lige, at jeg kan finde ud af det. De kan høre, hvis vi kører imod, så. Nå, vi står også derinde og kigger. Okay. Lidt længere. Lidt længere. Så prøv at stoppe her. Så skal jeg dreje mere nu, eller hvad? Nej. Nå, det er bare ikke. Bare lidt øje med kanten, den der gang. Har du kørt spejl der? Prøv at dreje lidt mere. Mere. Helt til rundt. Langsomt. Sådan. Så er du her. Det var du tæt på. Ja. Så har jeg vel lov til at ligesom at rette ind. Prøv at gøre det så. Jeg har opsat i det hele. Ja. Hold da, der skal bare smøre på det ret. Fint, så prøv at stoppe der. Prøv lige Så drej den anden vej. at kigge. Så trækker du bare lidt. Og så kan du godt. Nå, prøv at stoppe der. Prøv bare. Så skal du have rettet hjulene op nu. Nu var den faktisk lige. Sådan her. Okay, nu kan jeg godt se.